dygtig, Nelly. Du er godt, Nelly. Du er godt, Nelly. Fandt du lige ud af, at du ikke kunne svømme? Dygtig, Nelly. Det var godt, Nelly. Prøv at kom. Nelly, her. Herude. Her, Nelly. Ja. Dygtig, bossmand. Dygtig bossmand. Dygtig bossmand. Dygtig bossmand. Ja, bossmand. Ja, du er godt bossmand. Ja, Nelly. Nelly. Ja, Nelly. Ja. Du er godt, Nelly. Du er godt, Nelly. Du er godt, kom så. Videre, Kæver. Kom så. Du er godt. Du er godt, Nelly. Er du godt?